Markus, jeg vil gerne have en af dine døtre. Jamen, så kan du tage og passe på det. Jamen, hvordan? Hun kan rigtig godt lide narcissusblomster. Lav en fælde med en narcissusblomst. Okay. Nej, en fin påskelilje. Kør! Hjælp, mor! Pæsko har brug for hjælp! Nu skal vi ud og rejse lidt. Vi skal til spændende lande i en flyvemaskine. Først tager vi til Afrika, hvor alle de er sorte og ingen tøj har på. De ligger i en hængekøj, dovner hele dagen og spiser kun banan. Hej Demeter. Jeg har hørt, at Cora er væk. Jeg så ikke noget, men jeg hørte hende. Ej, mand. Hej, Demeter. Jeg har hørt, at Cora er væk. Det var Hans, der tog hende, og han fik hjælp af Søs. Ej, mand. Hej gamle dame, du er så ked af det. Hvorfor er du ked af det? Jeg blev kidnappet, nu er jeg sluppet væk. Nå, okay. Kan jeg bare som om med dig? Jeg skal lige have mit klar. 2 sekunder. Mor? Ja. Har vi brug for en omme? Ja. Du kan godt være omme. Yes. Jeg har tænkt mig at gøre barnet udødeligt, men det kommer ikke til at ske nu, og I skal bygge mig et fucking tempel. Demeter, hun er bare mega sur. Du er simpelthen nødt til at bygge et tempel til hende. Okay. Demeter, du er nødt til at beklage igen. Alle mens det er super, så fik du en offergør med. Hold din kæft. Demeter, du bliver nødt til at stoppe med at udsulte menneskene. Vi kan simpelthen ikke klare det mere. Kom tilbage til Olympen, gør menneskene glade igen, så giver vi dig stjernestatus. Jamen jeg gider ikke have noget af alt det. Jeg vil bare gerne have Persephone. Du smutter ned og henter hende. Hey, Hades, jeg bliver nødt til at have Persephone op til Demeter. Men spis lige den her, inden du går. Så kom. Hej, bror. What up, nigga? My nigga,
Har du forresten bil, du nede ved os? Ja. Har pis.